Jeg var så heldig, at jeg kunne låne den her skurvogn af en kammerat. Et lille værelse og eng uden lys og vand. Lidt køkkenfaciliteter, der er lidt badeværelse herinde. Og så det var jo det, det endte op med efter konkursen, da jeg valgte at gå under jorden. For mange i verden omkring os er Danmark et forbillede. Det var The Wild West, der pludselig landede midt i København. Den stærke danske økonomi vækker opsigt. Det går så godt, at den største risiko i det nye år faktisk er, at det kommer til at gå for godt. Gælden skal betales, huset skal sælges til salg, og banken dropper som kunder. En så udtalt grådighed i branchen, som man altså ikke kan tale sig fra. Men alle blev jo tabere. I 2008 brister den danske boligboble. Huspriser styrtdykker, familier mister formuer, og banker krakker. Ja, hvad tænker man? Altså, man er lort, ikke? I denne serie afdækker vi, hvordan spekulanter, risikovillige banker og politiske beslutninger fører Danmark ind i krisen. Og vi søger svar hos de ansvarlige. Goddag Bernstein, velkommen til. Vi kommer fra DR1. Må vi komme ind? Nej, der er ikke fest. Hallo, er der nogen hjemme? Hvad med den gamle direktør? Er han flyttet af den her i byen, eller hvad? Det ved jeg godt, men det vil jeg ikke udtale mig om. Det er historien om, hvordan en finanssektor på få år ændrede danskernes adfærd fra snusfornuft til verdensrekord i gæld. Jo mere gæld vi stiftede, jo mere tjente bankerne. I hvert fald så længe det varede.